Hvis du får et par på lommerne, så er langen sidder højt op, så får du en lang røg. Jo, men langen, så får du en brød, der går ud af. Forstår du det? Søster, jeg har købt billede til far. Og maleriet? Ja, uden at spørge dig, og det må du altså undskylde. Nå, det er da fedt. Jo, men jeg skulle da spørge dig først. Altså, det er bare det. Det må du undskylde. Nej, det er okay. Det er fint. Nej, det er da ikke okay. Det er aldrig okay. Det bare gøre noget uden at spørge den anden. Hvad hvis du ikke kan lide det? Det må du bare undskylde. Det er bare det, jeg gerne vil sige. Jeg bare gerne sige undskyld. Prøv at høre. Det er rigtig fedt, du har ordnet det. Det mener jeg. Nej, det er ikke fedt. Det er aldrig fedt sådan noget. Når nogen bare gør noget uden at spørge de andre. Det er at dominere, og det skal jeg ikke gøre, og det må du undskylde. Og nu siger jeg til dig, at det er fint. Det er da ikke fint. Du kan da ikke sige, det er fint. Undskyld. Jeg bare gerne sige undskyld. Jeg skulle spørge dig først, så det er undskyld. Fint. Det er fint. Det er fint. Kan du høre, hvad jeg siger? Jeg siger undskyld. Hold nu op med at sige undskyld hele tiden. Du har købt gaven, du har ordnet det hele, ikke også? Lad være at sige undskyld. Det er ikke nogen Bergman-film, det her, vel? Det er en fucking gave til far. Nogle gange kører du den, nogle gange kører jeg den. Lad være at sige undskyld. Hvad sker der? Hvad skete der? Der er hyletonen. Var det mig? Fuck, undskyld. Ja. Ej, undskyld. Ej, det er ikke så rart, det her. Ej. Undskyld, det er mig. Ej, altså var det typisk mig, at jeg hilser mig op på den måde? Undskyld. Nej, det skal du ikke tænke på. Er du okay? Ja, det er bare en hyldetone. Undskyld. Lige meget. Undskyld. Det er fint, du behøver ikke undskyld. Det er, hvad der er sket. Det er virkelig ked af.